Hej, nu står jeg her. Det er Høje Gladsaxe. Det er oktober måned, og vi er klar til at holde foredrag. Og nu er der foredrag her i aften, og det handler om tarmflora. Og faktisk så har jeg lige fået at vide fra AOF, som har arrangeret foredraget, at i aften har vi det største antal deltagere overhovedet på foredrag hele sæsonen. Og det er på grund af emnet, det er tarmflora, der er rigtig mange, der gerne vil høre om det. Så velkommen, vi skal indenfor her lige om et øjeblik. Så nu skal vi indenfor her i lokalerne. Det er faktisk en gymnastiksal i aften. Så velkommen indenfor til foredrag om tarmflora. Nu var lige entréen, vi kom ind i her, og nu skal vi ind i salen. Så det bliver spændende. Velkommen på vegne af AOF, Gentofte, Lyngby-Taarbæk og Gladsaxe. Så har jeg ikke glemt nogen af jer. Rigtig hjertelig velkommen hertil. Det handler om tarmflora nummer 2. Så jeg vil godt lige vide, hvor mange har været med ude i Gladsaxe, da vi havde tarmflora nummer 1. Der er en hel masse. Det var godt. Vi ville gerne være kommet, men der var overtegnet. Der var overtegnet, ja. Og det var... Men inden vi starter, så vil jeg godt lige vide, hvor mange her har husket at tage deres tarmsystem med. Godt, det ser fint ud, så kan vi godt klare resten, tror jeg. Det var meget spændende aften, vi skal i gang med her, og det er et meget spændende emne, fordi vi skal jo i gang med at tale om afføring og den slags. Jeg håber ikke, I er berøringsangst i forhold til, at vi skal jo tale lidt om også, hvad der kommer ud. Vi skal ikke bare tale om, hvad der går ind. Hvad er vores fordøjelse? Overordnet set, så er vores fordøjelse en lang slange. Hvis I forestiller jer sådan en kæmpe lang kobraslange med en kæmpe stor mund og en lille hale, så er det faktisk sådan, at vores tarmsystem ser ud. Fordi vi starter med en stor mund heroppe, og så kommer hele slangen dernede af, og så ender det med endetarmen. Så hele vores fordøjelsessystem, det er en lang slange. Er der nogen af jer, der ved, hvor lang den slange er? 8-9 meter, det er rigtigt. Den er cirka 9 meter, men den kan også være 8. Og så er der nogen, der har en lang tarm. Det er der måske nogen af jer, der har fået at vide. Der er nogen, der har lidt længere end andre. Men altså 8-9 meter, det er sådan det generelle. Og det er jo langt. Det er virkelig langt, og det vil sige, at der altså er en del af tarmen, der sådan folder sig derinde, for der overhovedet er plads til den. Så I skal forestille jer sådan en lang slange, sådan en kobraslange nærmest, der ligger derinde. Og så er der så kommet arme og ben på os. Det jeg vil starte med her, det er nemlig, hvad kan vi gøre selv for at få en bedre fordøjelse? Og der er 4 ting, der er vigtige, og så kommer den 5., som er det, vi skal tale om i aften, nemlig tarmflora. Men i virkeligheden så har vi brug for alle 5 områder, så I kan forestille jer vores hånd med de 5 fingre, der er altså 5 forskellige aspekter. Men jeg vil godt lige gennemgå de her 5 fingre på hånden på tarmsystemet. Hvad er det for 5 områder, som er vigtige for vores fordøjelse? Og det første, det der står heroppe, det er nemlig tygge maden. Fordøjelsen starter i munden. Og det var derfor, jeg sagde før, at det er en slange med en mund og en lang hale. Hele fordøjelsen er afhængig af, hvad der sker i munden. Så det er der, det hele starter. Det starter i munden. Det starter med, at vi tygger. Fordi når vi tygger, så bliver der dannet nogle enzymer. Og de enzymer hedder blandt andet amylase. Og så samtidig med, at vi tygger, så bliver der sendt signaler helt vejen ned i slangen, hvor der bliver sagt, hov, nu må jeg gerne gøre jer klar dernede, nu kommer der noget. Og så bliver der dannet flere fordøjelsesenzymer, og der bliver dannet flere fordøjelsessafter hele vejen ned. Så det starter med, at vi tygger maden. Og hvad betyder det? Det betyder, at vi skal tygge maden grundigt. Og mange gange skal vi tygge maden. 32 gange var der nogen, der sagde en gang. Om det så lige passer præcis, det kan jeg sige. Men det er i hvert fald ikke nok at bare tygge 2 gange og sluge det. Det er helt klart ikke godt. Og hvad med jer, der sidder her? Hvor mange gange tygger I maden? Lad os lige høre en gang. Er nogen, der lige vil være ærlige her? For lidt. Hvad siger I?
For lidt. De fleste siger for lidt. Yes. Det kommer også an på, om det er råkost eller det. Det kommer selvfølgelig an på, om det er suppe eller hvad, ikke? En smoothie, den er ikke så nemt tyk. Så der er jo forskel på det, og råkost tager lidt mere tandtykning. Men jeg siger bare, det starter i munden, og det vigtigste det er, at vi tykker vores mad. Det er simpelthen, hvis vi tykker ordentligt maden, så går det faktisk bedre hele resten af vejen ned igennem slangesystemet. Så det er den første ting. Den anden ting, det er fordøjelsessyre. Det skal vi også have. Der er nemlig fordøjelsessyre, og der er faktisk flere forskellige syre i vores fordøjelse. Den ene, det er det, der står her, nemlig saltsyre. Har I hørt om det? Saltsyre i mavesækken, det er den vigtigste. Men så er der også nogle andre former for syre. Der er noget, der hedder kalium, svovlklorid, og der er natriumklorid, kender jeg også, det er jo salt. Men der er altså syre i vores mavesæk. Og når vi skal fordøje vores mad, så er det meget vigtigt, at vi har godt og rigeligt med mavesyre. Fordi hvad er det, der skal ske, når vi nu har tykket maden, når den kommer ned? Lige så snart den kommer ned i mavesækken, så skal det egentlig bare sige, det skal bare alt sammen væk. Det skal hurtigt bare opløses. Det skal opløses. Alt, hvad der kommer ned, det skal opløses med det samme. Det skal opløses med det samme, det kommer ned i mavesækken. Fordi hvis ikke det er opløst, inden det kommer derned, så er der nemlig problemer hele resten af vejen. Så derfor har vi brug for at have rigtig godt med mavesyre i mavesækken, inden det kommer videre. Og hvor meget er der så der? Det kan I se, det har skrevet det op, nemlig 3-4 liter om dagen bliver der dannet af mavesyre. Er det ikke utroligt? Det er da ret flot klaret. Og så meget skal vi have, det er så meget, vi har brug for. Så nu skal I forestille jer, at de er med i en anden James Bond-film. Det har I sikkert set. Har I ikke set sådan noget, hvor de løber rundt i sådan en fabrikshal, op og ned ad trapper og sådan noget, og forbryderne, så løber de efter dem. Har I ikke set sådan noget? Og så på et eller andet tidspunkt, så vælter forbryderen lige bagover, og så falder han ned i sådan en stor kar med syre. Har I set det på film? Og så siger det bare sådan, og så er han bare væk. Så kigger man ned, ikke? Så er han væk. Altså, det går lynhurtigt med sådan noget syre. Det opløser det hele. Og hvis I tænker på slangen, nu skal vi tilbage til kobraslangen. Det, der sker med kobraslangen, det er, at den er nok så nydeligt ude og gå tur, eller hvad man skal kalde det. Og så får den øje på en rotte, og så går den til angreb, og så sluger den simpelthen hele molevitten på én gang. Så det er simpelthen, så ser man sådan en kæmpe stor klump i slangenmaven, ikke? Og den tykker jo ikke maden, så den er ikke noget godt eksempel for os. Men den tykker ikke maden, men hvad sker der så med den? Hele den der kæmpe klump, den har slugt, den bliver bare opløst af syre. Den har så kraftig en mavesyre, at den ikke behøver at tykke maden, og den kan opløse alt, hvad der kommer ned med knogler og hud og hår og alting. Så den er virkelig godt udstyret med mavesyre. Er nogen af jer, der har set sådan noget på film, eller i virkeligheden sådan en slange, der sluger et eller andet kæmpe dyr, og så kommer der sådan en pukkel? Har I set det? Men den forsvinder. Den pukkel. Altså lynhurtigt, så bliver den bare fuldstændig opløst. Og det er det, vi skal tilstræbe i vores mavesæk. Vi skal altså have så meget syre, at det hele faktisk bliver opløst med det samme, der kommer ned. Så det var fordøjelsessyren. Nu kommer vi til det næste, det er nemlig andre fordøjelsessafter. Der findes nogle andre typer af fordøjelsessafter. Og dem, jeg tænker på her, som er vigtige, det er det, der hedder bikarbonat. Bikarbonat hedder det. Og hvor meget har vi der i døgnet? Det kan I se, det står der. Det er også flere liter. Det er 1-2 liter. Det kan også være mere. Men altså 1-2 liter bikarbonatvæske danner vores lille bugspytkirtel. Den er ikke ret stor. Den er mindre end en hånd. Den ligger lige derinde bag mavesækken. Og den danner altså det her bikarbonat. Så kommer vi til næste, det der står her nummer 4, nemlig fordøjelsesenzymer. Det skal nemlig også til. Fordøjelsesenzymer, det er noget, vi kan forestille os måske, ligesom I kender enzymer fra vaskepulver. Kender I det? Jamen, der skal være enzymer i vaskepulver og den hvide Ajax. Kan I huske den hvide tornado fra Ajax? Også fyldt med enzymer,
så der skal enzymer til at opløse. Det ved I godt, og det er derfor, vi bruger det til opvaskemidler og almindelig tøjvask. Der skal jo simpelthen noget til at opløse alle det her fedt og skidt og alt det. Det er enzymer, og det samme gælder vores mad. Når det kommer ned i tarmene, så skal det simpelthen opløses ved hjælp af de her enzymer. Det skal findeles endnu mere ved hjælp af enzymer. Og der er mange enzymer i vores slangesystem i fordøjelsen. Den første station, det er jo mavesækken, og der er også fordøjelsesenzymer i mavesækken. Der har vi blandt andet noget, der hedder intrinsic factor. Vi har noget, der hedder beta-in. Og der er flere forskellige andre typer. Der er også noget, der hedder pepsin i mavesækken. Så der har vi allerede der 3 kraftige enzymer. Så kommer maden længere ned, kommer nu fra mavesækken. Det næste stop, det er 12-fingertarmen. Det er starten på tyndtarmen. Og der findes en masse enzymer her. Der findes enzymer, der skal nedbryde fedt. Der findes enzymer, der skal nedbryde protein. Der findes enzymer, der skal nedbryde kulhydrat. Så der er en lang række enzymer, der bliver dannet. Og de bliver også dannet af den lille bugspytkirtel, som ikke er ret stor. Den ligger lige herinde under mavesækken. Den danner alle de her enzymer. Det er en fantastisk lille fabrik. Og så bliver der også dannet noget fra galle og lever, som er lige så fantastisk. Det er et unikt skaberværk, vi har fået installeret i vores fordøjelsesslangesystem. Men det er bare, vi skal ikke tale så meget om de første 4 i aften, vi skal tale om nummer 5, men jeg vil bare gerne lige give jer et overblik, sådan at vi ikke lige, som jeg sagde før, stiger os blind bare på tarmfloraen, men husker, at fordøjelsen faktisk består af mange forskellige komponenter, og alt det skal være velfungerende og i orden for at få en god fordøjelse. Og selvfølgelig er det også vigtigt med en tarmflora. Vi skal bare ikke glemme de andre. Er I med på det? Så nu kan vi godt komme til den 5. Den 5. det er nemlig vores tarmflora. Og hvorfor er det spændende? Jamen det er spændende, fordi hele verden er ved at vågne op i øjeblikket. Hele forskerverdenen er ved at vågne op omkring det her med tarmflora. Og det man er ved at finde ud af, det er, at vores tarmflora, det betyder noget for alting. Det betyder noget for vores helbred. Ikke bare, om vi har det godt lige efter vi er spist, men det betyder noget for, om vi får diabetes, om vi bliver overvægtige. Det betyder noget for, om vi får autisme, om vi får ADHD, om vi har astma. Men det betyder altså også noget for, om vi er glade og i godt humør. Eller om vi er deprimerede eller oplever angst og uro. Alt det, at man nu ved at finde ud af, kommer fra vores tarmflora. Men det er bare for at fortælle jer, det er et område i rivende udvikling, og det er så spændende at være med i. Det er så spændende at forstå, og det er så spændende at følge med i, hvad der sker på området. Nu skal vi så lige til det her med biotika. Biotika. Og her vil jeg godt lige nævne, at der er 4 slags biotika. Det skal vi også lige forstå, for vi kommer ind i det. Der er nemlig antibiotika, så er der probiotika, så er der præbiotika, og så er der psykobiotika. Det er de 4 slags biotika. Alle kender antibiotika, ikke? Så kommer det næste, probiotika. Kender I det? Det tror jeg også, at alle kender. Det betyder simpelthen sunde tarmbakterier. Probiotika, det er det, man køber ned på apoteket, hvis man skal ud og rejse i nogle piller. Det er også det, der findes i yoghurt og alle mulige surmælksprodukter, der kan vi finde probiotika. Altså de sunde tarmbakterier. Så det er jo probiotika, men nu kommer vi til noget, som måske ikke alle kender, nemlig præbiotika. Hvor mange kender det? Dem, der har været til mit foredrag, ja. Er der andre? Jeg gør det om. Præbiotika, det betyder mad til de sunde tarmbakterier. Det er simpelthen det, de skal have spist. Så det vil sige, at det er nogle ganske bestemte fødevarer. Så det betyder, at hvis vi skal have sund tarmflora, så skal vi også have præbiotika. Hvis I skal have køer i stallen, så skal I også have noget mad at give dem. Og så skal man lige vide, hvad er det for noget. Skal de have hø eller hvad, ikke? Så der er nogle bestemte fødevarer, som er gavnlige. Og endelig nummer 4, det er psykobiotika, og det betyder, at der er nogle bestemte slags
bakterier, som påvirker os psykisk. Det var det, jeg sagde før. Og det har man fundet ud af. Man har fundet ud af, at vores humør, om vi stresser eller ej, om vi er glade eller ej, om vi har angst og uro og depression, der finder vi en sammenhæng med vores tarmflora. Så det bliver der forsket rigtig meget i lige nu, kan I godt forestille jer, fordi hvad nu hvis alle psykiatriske afdelinger begynder at uddele A38 og yoghurt til patienterne på en bestemt måde, eller give dem nogle bestemte præbiotika, altså nogle bestemte tabletter, sådan at de bliver i bedre humør, frem for alt det, vi kender nu med antidepressiv medicin. Kan I se, hvor spændende det er? Man har også fundet en sammenhæng med autisme, hvor man kan se, at hvis man har en mangelfuld tarmflora, så er der en sammenhæng med autisme. Altså der er en øget risiko for autisme. Det samme gælder ADHD og adfærdsforstyrrelser. Så det er faktisk noget af det sidste nye forskning. Jeg synes, det er meget, meget spændende, det her med psykobiotika. Men lad os først se på den her, fordi nu kunne jeg godt tænke mig lige få et overblik over alle, der er kommet her i aften. Hvor mange lider af oppustethed eller opspilthed en gang imellem eller dagligt? Det er der mange, der godt kan se. Ja. Hvor mange her har lindafføring, altså det er lind, det er lidt tyndt flydende. Ja. Og hvor mange her har direkte diarré, altså ikke dagligt måske, men ofte, har tendens til at få det. Der sidder en der. Hvor mange har 3 afføringer, altså det kommer, det er sjældent, det er svært at få det igennem og ud. Ikke? Der sidder i hvert fald 1 eller måske flere derovre. Ja. Og hvor mange har nogle gange forstoppelse, altså hvor de siger, ej nu, jeg kan simpelthen ikke spise noget, det stopper. Det er der flere, der har, kan jeg se, ja, der er faktisk en del. Og hvor mange har afføring ikke dagligt, altså mindre end 1 gang om dagen, hver anden dag eller 3. dag, der er nogle stykker. Hvor mange har sure opstød af halsbrand? Der var en der. Jeg havde ventet, du ville række hånden op, det gjorde du ikke. Hvad med for lidt mavesyre? Det ved I ikke, hvis I har det, fordi hvor skulle I vide det fra? Men altså, det kan faktisk, det har du for lidt af, ja. Nogen ved det. Hvor mange har spiserørsbrok? Der er i hvert fald 1. Og hvor mange har mavesår? Får det konstateret? Hvor mange har mavesmerter? Regelmæssigt. Ikke nødvendigvis dagligt, men regelmæssigt er faktisk en del. Og mange af dem, det er de samme, der var opspillet og oppustet, fordi det gør nemlig ondt at være det. Og hvor mange har fødevareintolerance. Og det vil sige, at man kan ikke tåle gluten, eller mælk, eller laktose, eller noget andet, eller nødder, eller hvad. Der er flere, faktisk en del. Og hvor mange lider af overvægt, ja, det kan jeg jo så afgøre heroppe. Det er der så ikke nogen. Det er der nogen, der selv synes. Der er nogen, der synes, de kunne godt lige tabe nogle kilo. Men der er jo ikke nogen, der er ekstremt overvægtige, ligesom man ser i USA, hvor de er så store, at de går og dårligt nok kan skubbe indkøbsvognen ned. Så vi har ikke nogen i den kategori. Ja, så det er det samme med fedme. Det synes jeg heller ikke lige her, at der er nogen, der lider af det. Og så kommer det næste spørgsmål. Sidder der nogen her, som ikke har nogen problemer med fordøjelsen, som har det godt med fordøjelsen? Yes, der sidder 1, 2, 3, 4, 5 år. Der er mange her. Det var da fantastisk. Og må jeg så spørge jer, hvordan kan det være, I dukket op her, når det går så godt? Hvad siger I? Altid blive klogere. Er det sådan en forebyggelse og velvære, og alt godt kan blive endnu bedre? Godt. Spændende. Ja, I synes, det er et spændende emne. Ja, det er også. Ja, Allan? Man kan formidle det videre, fordi man kender jo nok en hel del, som har de problemer, som du har beskrevet, ikke? Ja. Og så hvis man har fulgt nogle af dine forelæsninger, ikke, så kan man så formidle det videre. Sagen er den, at der er flere og flere, der får fordøjelsesproblemer i samfundet. Det er ikke bare fordi, vi diagnostiserer det bedre, der er flere og flere, der simpelthen ikke kan fordøje deres mad, og som har alle mulige gener i forbindelse med fordøjelsesprocessen. Det bliver mere og mere hyppigt, det bliver mere og mere udbredt.
Så derfor er det meget vigtigt viden, alt det her. Ikke? Og nu skal vi se slangen. Her er billedet af slangen fra munden til bunden, fra top til tå. Det starter op i munden med slangen, ikke? Så går det ned til spiserøret, der er også en slange, så kommer det ned til mavesækken, og slangen kører videre ned til 12-fingertarmen. Så går det over i tyndtarmen, som er alle de der små slynger, I ser dernede, og så ender det i tyktarmen, den store grønne der, stor og tyk er den jo, og så ender det nede i rektum. I kan se, det ligner en slange fra start til slut. Den er foldet lidt op i midten, men det er vores fordøjelseskanal. Og nu kommer vi til noget meget praktisk. Hvad skal vi så gøre helt præcist? Det første, vi skal gøre, det er, at vi skal have motion. Kommer det bag på nogen? Det er vigtigt for alting, ikke? Og det er selvfølgelig også vigtigt for vores fordøjelse, vores forbrænding, men det er også vigtigt for peristaltikken, at vi bevæger os, så vi får gang i peristaltikken i hele mavetarmsystemet. Så det er klart, at motion er vigtigt. Det stimulerer peristaltikken, det øger forbrændingen, og det øger optagelsen og omsætningen af næringsstoffer. Og det næste, der er vigtigt, det er, at vi skal have masser af væske. Og hvor meget væske er det så? Jamen, det er 2-3 liter om dagen. Så i virkeligheden, så skal vi starte om morgenen. Alle bør starte om morgenen med at drikke 2 store glas vand. Og når jeg siger glas, så er det caféglas, de store der. Ikke? Kender I dem? Så det er ikke 2 små. Det er ordentligt glas. Vi skal i hvert fald have 2 glas vand, når vi vågner om morgenen. Stuetempereret vand. Det må endelig ikke være iskoldt. Hvorfor? Fordi hvad sker der, når det er iskoldt? Og alt det syre der, det er jo kogende varmt, ligesom en vulkan. Hvis du kommer isvand ned i det, så dæmper du det. Du dæmper hele fordøjelsesprocessen. Så det er ikke særlig klogt, hvis man gerne vil have en bedre fordøjelse, at komme isvand ned i sin mavesæk. Eller overhovedet tage noget, der er koldt. Hverken kold mad eller koldt drik. Hvad er citron i? Citron, det kan man godt, men det må bare ikke være koldt. Uanset hvad. Altså, hvad du end gør ved det, så temperaturen i sig selv, den dæmper. Ikke? Fordi vi skal tale om det, som jeg sagde før, med det her badekar, vi snakkede om med James Bond. Vi skal forestille os, det er faktisk en vulkan. Ikke? Det er faktisk varmt. Al den her syre er jo kogende varm. Og nu vil jeg gerne bede alle om at tage en af deres hænder og lige lægge den herinde. Nu tager vi til sammenligning lige at tage hånden op på hovedet. Så prøv at tage hånden tilbage lidt til. Hvor finder I varmen? I maven, ikke? Det er jo simpelthen et varmekraftværk uden lige. Et kraftvarmeværk, eller hvad man skal sige. Fordi her bliver der dannet så meget energi, og det kommer fra syren. Det er det, jeg sagde før med syren. Syre, det er varmt, og det er brændende. Jeg håber ikke, at I nogensinde har prøvet det, men altså, hvis I har lavet fysikforsøg og måske oplevet at få lidt syre, så kan I mærke, at det brænder. Hvad siger du? Men hvad gør vandet? Altså, hvad gør det for en tarmflora? Vandet, det gør ikke noget for tarmfloraen, det er du fuldstændig ret i. Når vi skal drikke 2 glas vand, så er det ikke noget med tarmfloraen at gøre. Og få ligesom aktiveret eliminationen. Altså det hjælper faktisk lidt på afføring. Det virker afførende. Ganske let afførende. Og det er en god idé at gøre det om morgenen. Det er en god idé at få et toiletbesøg om morgenen, som er rigtig godt og rigeligt og stort. Sådan at der virkelig er tømt ud, der er klart, og nu kan vi så fylde på igen. Og så ved man, at jo mere væske vi indtager, jo bedre er det, fordi at så bliver fødemassen blandende væske. Og så glider det nemmere igennem dernede. Så bliver det nemmere til suppe, hvis I kan forestille jer det. Og den suppe, det er den, der skal igennem. Den skal først blive til suppe, så skal den blive til stjernestøv. Og så først der skal det faktisk ned i tyktarmen. Alt det skal ske, inden det kommer ned i tyktarmen. Hvis ikke der er ordentligt findelt fødevaremasse inden tyktarmen, så er det tyktarmen står der som en ufaglært medarbejder. Aner ikke, hvad han skal stille op med det, der kommer der. Aner ikke, hvad han skal stille op. Hvad skal jeg nu gøre med alt det her? Okay, jeg sætter gang i gæring, for det er det eneste, jeg kan. Så tyktarmen sætter gang i en gæringsproces, fordi det er det eneste, tyktarmen kan.
Den kan nemlig ikke nedbryde, den kan ikke lave enzymer, den kan ikke lave fordøjelsessafter. Den har ikke kvalifikationerne, den er ufaglært. Så derfor, hvis det kommer ned i tyktarmen, og det ikke er fordøjet, så er det er lige før, jeg vil sige, så bryder helvede løs, ikke? Fordi det er der nogen af jer, der oplever, er det ikke rigtigt? Det kan virkelig være et problem, når det hæver op som en anden franskbrødsteg, ikke? Det er det, der sker, når gæringen starter. Når gæringen starter, så hæver det op som en franskbrødsteg. Det vil sige, at hele maven hæver op og bliver kæmpe, kæmpe stor. Og nogle de faktisk ligner en gravid kvinde, og de kan slet ikke have hverken bukser eller noget lukket. Hvor mange prøver det? Det er der flere, der prøver herinde. I kender det. Det er meget ubehageligt, og så gør det vanvittigt ondt. Kan gøre ondt, ikke? Mere eller mindre. Så det er meget ubehageligt, så derfor så skal vi altså endelig ikke sørge for, at der kommer noget ned i den tyktarm, som den ikke kan klare. Giv den ikke en opgave, den ikke er uddannet til. Ja, undskyld. Hvad var det mere? Der var nogen herovre. Ja. Hvad mener du om dansk vand? Må man godt væske med nogen dansk vand? Du skal drikke dansk vand. Det er meget sundt, men ikke for meget. Vi har også brug for det andet vand, ikke? Men er det ikke... Altså jeg har hørt, at dansk vand er dårligt, fordi det er kulsyre, og i forvejen er europæiske kroppe ret sure, altså for syrlige, hvor vi burde have noget mere basisk, og derfor gør vi dem mere syrlige ved at drikke dansk vand. Men det er også rigtigt, hvad du siger, hvis det er den forkerte slags dansk vand, og især hvis det er med citrussmag, ikke? Som jo er kunstigt. Det er det der citrussmag, det har intet med citroner at gøre, det ved I godt, ikke? Det er bare lavet i laboratoriet. Det er laboratoriet fremstillet efter reagensglasmetoden. Og det giver syre, det er nemlig rigtigt. Så det vi skal have fat i, det er nemlig rigtig dansk vand. Og det vil sige, det er ikke dansk, det er italiensk. Der kan man altså købe visse typer. Dansk vand er ikke danske, men de kommer fra Italien. Og de indeholder naturligt bikarbonat. Og det er blandt andet det, der hedder Pellegrino. Der er nogle naturlige kilder i naturen, der forærer os alt det her. Og det vil sige, at det indeholder bikarbonat naturligt. Det indeholder også nogle andre mineraler, nogle andre salte, som alt sammen gavner fordøjelsen. Og det er jo derfor, kejseren af Rusland, han tog på badeanstalt om sommeren. Fordi så skulle de ned og drikke alt det der vand med mineraler og bikarbonat og alting, og så fik de det jo bedre, når de kom ned. SodaStream med citron i, rigtig citron. Det er ikke dårligt. Det er ikke dårligt. Det er udmærket. Det hjælper lidt, ikke? Men det er citronsaft. Bare det er en rigtig citron og ikke kemikalier, ikke? Ja, men så er det godt. Så gør du det godt. Det er rigtig fint. Ja, men så det med væske. Ikke? Væske hjælper til at opløse maden, så det bliver mere suppeagtigt. Og det er godt, at det bliver suppeagtigt. Det var det, jeg ville sige før. Fordi så er det nemmere at nå hele vejen igennem og få det fordelt og optaget. Så skal helst en væske til. Og det er ikke rødvin, vi snakker om her. Den virker nemlig også udtørrende, ikke? Så det er desværre vanden og alt vand, og så kan det være noget mineralvand, hvis det ellers er ordentligt. Yes, og så er det næste, vi skal snakke om her, det er fibre. Det er meget vigtigt med fibre, masser af fibre. Og der kender I husk. Er nogen, der tager husk? Det er der flere, der gør. Virker det? Ja, det gør det for de fleste. Men for sådan som dig formentlig ikke. Det bliver måske værre. Hvis man har det her med tyktarmen, så bliver det værre med fibrene, fordi så blæser det jo endnu mere op, ikke? Så derfor kommer det an på ens fordøjelse. Det næste, det er kiafrø. Det hjælper også. Det er også en form for fibre. Alt det, vi kalder kostfibre. Det var sådan noget, man snakkede meget om tilbage i 1970'erne. Kan I huske det? Ja, det er jo selvfølgelig ikke gamle nok til at kunne huske. Ligesom os andre. Men er det ikke rigtigt? Var der ikke en hel masse snak om det i hippiekredse og sådan noget kostfibre? Og så skulle man være så sund at gå i fodformede sko, og alle havde helst minushæl, og så skulle man have kostfibre. Er det rigtigt? Hvor får vi dem? Dem får vi frugt og grønt. Og så får vi dem i plantebaserede proteiner. Det er altså bønner, ærter og linser. Det er det, vi får vores kostfibre. Og hvor er der ikke kostfibre? Kød og fedt.
Olie, der er i hvert fald ingen, hvis vi tager en flaske olie, der er i hvert fald ingen kostfibre i det. Og der er heller ikke kostfibre i kød. Og hvad er det, du siger? Hvidt brød. Lige præcis. Så ikke noget af det hvide mad. Hvidt sukker og hvidt brød og alt det hvide. Det skal vi ikke have. Så vi skal i stedet bare over og have fuldkorn, ikke? Og vi skal have kostfibre. Så det er 3 væsentlige elementer, nemlig motion, masser af væske og masser af fibre. Og nu kommer vi til den sidste, der står deroppe, og I kan godt se, at den står med meget store bogstaver. Ro og fred. Og hvorfor tror jeg har skrevet det med store bogstaver? Det er fordi, det er meget vigtigt. Nemlig, det er meget, meget vigtigt med ro og fred. Og det har man fundet ud af. Det vil jeg godt lige sige lidt om. Det er et meget vigtigt punkt her, ikke? Og det, jeg vil fortælle jer nemlig, det er, at hele vores fordøjelse er styret af nervesystemet. Fordøjelsen er styret af nervesystemet. Vi kan også spørge jer selv, hvem styrer Danmark? Jeg ved ikke, om det er statsministeren, men der er en eller anden, der styrer. Eller en bag, det vil man ikke. Men altså, der er en, der styrer, ikke? Og det samme gælder fordøjelsen. Fordøjelsen er styret af nervesystemet. Det er altså en, der står over og bestemmer. Og det er altså nervesystemet. Og nervesystemet, det har 2 funktioner. Ikke? Det kan enten være sympatisk eller asympatisk. Parasympatisk kan vi også sige sympatisk. Det er faktisk ikke sympatisk, det hedder sympatisk. Det er ikke så, om man er sympatisk eller ej. Men altså, det hedder sympatisk eller parasympatisk. Og det er faktisk det, man ser her. Ikke? Man ser, at det parasympatiske nervesystem, det styrer hele fordøjelsen hele vejen ned. Og hvad er det med det her nervesystem? Den del af nervesystemet, jeg taler om her, den er det, vi kalder autonom. Det er det autonome nervesystem, der styrer fordøjelsen. Og hvad er autonom? Kan I huske de autonome inde på Nørrebro? Selvstyrende. Der er ingen, der skal bestemme over dem. Eller selvkørende, ikke? Autonom. Så der er altså en del af nervesystemet, som er selvkørende, og det vil sige, at det gør præcis, hvad det selv vil, uanset hvad vi vil. Og hvad betyder det? Jamen det betyder, at hvis I for eksempel tager en beslutning om morgenen, nu vil jeg gå ud og sætte mig på toilettet, og nu vil jeg gerne have afføring, så er det ikke sikkert, at der kommer noget. Fordi det er altså ikke jer, der bestemmer. Det er det autonome nervesystem, der bestemmer. Det kan også være, at jeg siger, nu vil jeg gerne spise en hel masse, uden at få ondt i maven og tage på i vægt. Det gør jeg så alligevel. Og hvorfor det? Det er fordi, det er os, der bestemmer. Det er det autonome nervesystem, der bestemmer. Så lad os lige prøve at se på det en gang her. Det ser vi igen et billede af hele det parasympatiske nervesystem, og hvordan det styrer leveren og galleblæren og hele vejen ned fordøjelsen og fordøjelsessafter og enzymer. Alting, som jeg nævnte før, er styret af det autonome nervesystem. Så skal vi lige se, hvordan vi kan påvirke det. Her der ser vi en, som er ophidset og travl. Det gælder selvfølgelig aldrig nogen af os. Vi er jo altid roligt velafbalanceret i alle situationer. Men det der med at være stresset, ophidset, have travlt, det gør noget ved det autonome nervesystem. Det slukker for det. Så når vi er ophidsede, når vi har travlt, når vi skal skynde os, så bliver der lukket ned for fordøjelsen. Tab, det betyder, hvis man har mistet en ægtefælle, eller hvis man har mistet et job, eller hvis man har mistet en god ven, eller mistet friheden til at bevæge sig rundt uden mundbind på, så kan det godt stresse nervesystemet. Det stresser nervesystemet, og når nervesystemet bliver stresset, så lukker det ned for fordøjelsen. Det lukker simpelthen af. Der bliver slukket. Slukket og lukket. Hele vejen ned. Og det vil sige, at der bliver dannet færre fordøjelsessafter, der bliver dannet mindre fordøjelsessyre, der bliver dannet færre fordøjelsesenzymer. Det hele bliver dæmpet og måske lukket helt af. Hvad så, hvis man... Altså, der er nogen, når de oplever tab, altså sorg og nogle ting, som miljøet der har travlt,
så taber de sig. Så der er forskellige måder, kroppen kan reagere på, der afhænger af ens kropstype. Der er forskellige kropstyper, og der er forskellige tarmtyper. Der er 4 forskellige tarmtyper, som reagerer forskelligt på samme stimulus. Nu skal vi lige se ham der. Han ligger godt og roligt i græsset. Han er faldet til ro. Han har ro og fred. Han er harmonisk. Han er fredfyldt. Hvad sker der så? Jamen så begynder nervesystemet da at stimulere fordøjelsen. Nu bliver fordøjelsen stimuleret. Og det vil sige, at nu bliver der dannet flere fordøjelsessafter, der bliver dannet flere fordøjelsessyre, der bliver dannet flere fordøjelsesenzymer. Så det er godt at falde til ro. Der var en af mine kursister. Han kom og fortalte, at han simpelthen havde dårlig fordøjelse. Han kunne ikke fordøje noget som helst. Han havde sur opstød halsbrand, han havde diarré, han blev tyndere og tyndere, og han kunne ingenting. Og han var kok. Han stod og lavede mad hele dagen. Så sagde jeg til ham, jamen, fortæl mig, hvordan du spiser. Så sagde han, ja, vi tager lige en tallerken. Herover så står vi lige over ved den anden hylde, og så står vi lige og spiser der, inden vi går tilbage til komfort. Så sagde jeg, der har vi det. Du sidder jo ikke nede og spiser. Manden sad aldrig nede og spiste. Så går det jo galt, fordi så er man hele tiden i den her mode, ikke, hvor man har for travlt, og hvor man skal skynde sig. Fordi det er simpelthen det, der er det allervigtigste, det er, at vi kan få ro og fred over vores tarmsystem. Og det vil sige, at når vi skal spise, så er det meget vigtigt, at vi spiser i rolige, fredelige, harmoniske, lyse og venlige omgivelser, hvor vi har det godt, og hvor vi kan falde til ro. For det andet, så er det vigtigt, at vi har hyggelige og fornøjelige, stille og rolige samtaler omkring maden. Altså, vi skal ikke sidde og skændes over maden, og vi skal heller ikke sidde og have business lunches, og arbejde og klare alting, og være på computer og fjernsyn og hundepasning og alting, samtidig med, at vi spiser. Det skal være en fest, når vi skal spise. Det skal være en form for helligdom, hvor der er ro og fred, og alle sidder ned, og der ikke bliver afbrydelser, og det bare er hyggeligt og venligt og roligt. Og det er jo heldigvis nogen, der er gode til i Danmark. Det kaldes hygge. Så hygger vi os. Og så skal vi sørge for, når vi er færdige med at spise, at vi lige sidder et øjeblik efter maden og falder til ro. Inden vi rejser os igen og kører videre. Og så er der et fif mere, jeg lige vil give jer med her, og det er, når jeg nu har sat jer ned ved bordet, i ro og fred, med hyggelige. Lige der, maden står på tallerkenen, så må man ikke spise. Så må man ikke spise endnu, fordi så skal man lige falde endnu mere til ro. Og det gør vi ved at lukke øjnene. Så det er en god idé, at man lige lukker øjnene i 20-30 sekunder, inden man går i gang med maden. Og det skal vi prøve nu, fordi nu vil jeg gerne have, at I lige prøver, hvad det vil sige med 20-30 sekunder. Så man gerne sætte sig bekvemt til rette. Og jeg skal så lige ind her, hvor jeg kan sige sekundviseren yes. Og vi starter med, at I forestiller jer, at I sidder ved bordet, tallerkenen står klar, det er spaghetti med tomatsauce, eller også det lasagne, det er meget lækkert. Men det får I så lov at spise endnu, fordi nu skal vi lige lukke øjnene. Så sæt jer bekvemt til rette og luk øjnene, og vi starter nu. Det var 20 sekunder. Hvad selv? Gør det ondt? Hvor mange kunne mærke, at de faldt til ro? Hvor mange havde et dybt suk? Sådan. Yes! Det var dig med en meget oppustet mave. Og andre også. Nu ved I, hvad I skal gøre, inden I skal spise. Prøv at se, om I kan få familien med på det. Det er nok ikke så nemt. Men det virker. Det virker godt.